Og den er stadig orange. Og den er orange i lang tid. Det må blive ved med at blive triggered på en eller anden måde. Okay. Han måde hvad? Altså nede i en VV2-bunker? Okay. Gør han det? Og det har man altså ikke set. Det er fordi, jeg ligger og kigger den anden vej. Ej, det var det irriterende. Eller også har han bare været skjult i træerne. Er de venner, de to, sådan der ikke sker noget? The plot thickens. Ja. Altså, jeg kan også rende omkring stenen heroppe. Tror jeg. Men hvor i himlens og hulens og fandens navn? Hvorfor bliver jeg ved med at høre en bot, selvom der lige er noget, der er eksploderet? Og der er to. Jeg ved, jeg ikke. Det er bare underligt, at han... Jeg tror du, han har lavet en medikæde på den anden spiller? Nej, men hvor er han så? Og hvorfor har han ikke skudt ham der? Åh, oh, stille. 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 Jeg tror, det var en falsk alarm. Jeg synes bare, jeg hørte et eller andet skridt-agtigt, men der... Eller hvad? Er det bare min mave, der rumler? Hernede under mig? Okay. Altså fra nord eller fra syd? Ja, det er nordfra. Okay. Er det ham med den improvised backpack igen? Har han våben? Ja. Lidt på. Sådan et våben. Så skal jeg rykke mig. Jeg skal bare lidt længere op en gang, så kan det være, jeg kan komme til det. Åh, sygt. Og jeg kommer ikke til at kunne se det andet, tror jeg. Nå, måske den der. Der var to. Fik du den? Fedt. Ja. Stærkt.